Velkommen til den her YouTube-serie med de skovbrædder. Hvorfor valgte du at blive skuespiller? Ja, det er et dejligt spørgsmål. Jeg har ikke altid ville være skuespiller, men på et tidspunkt kom jeg på højskole i Herning. Okay. Jeg har fået en tusse i halsen. Og der valgte jeg en teaterlinje. Og så var der nogen, der søgte ind på teaterskolen. Mm. Og så gjorde jeg det samme, fordi jeg fik lyst til at lave teater. Og så kom jeg ind, og så, ja, så blev jeg det. Hvor lang tid brugte du på at lære læse manuskripter? Til Biedermann og Brændstedt, ja. I al almindelighed. Ja, som både teaterstykker og film. Hvor lang tid jeg bruger? Ja. Og det kommer også selvfølgelig an på, hvor langt det er, men altså man kan sige, nu i de tilfælde her, hvor vi laver teater, her Borges Teater med Biedermann og Brændstedt, der er det sådan, det er sådan et stort manuskript og en stor rolle, så der bruger jeg noget tid på, men som regel er det sådan, at på teateret vil jeg gerne så hurtigt som muligt få lært replikkerne udenad, så jeg kan få lagt manuskriptet, så jeg ikke skal rundt og slæve rundt på det. Og på film, der er det indlysende, der skal man også ret hurtigt lære det udenad, ikke? Ja. Hvad foretrækker du at spille, film eller teater? Og jeg vil sige, hvis man må få det bedste af alle verdener, så vil jeg helst ikke være noget af det foruden. Jeg synes, det er dejligt en gang med at lave teater, fordi teater er det sted, hvor man kan få lov at prøve nogle gange i 6-7 uger. Det gør man ikke på film. Okay. Så på teateret, der kan man virkelig få lov at kveje sig rigtig meget i prøveforløbet og fordybe sig i nogle ting, som man ikke helt på samme måde kan på film. Okay. Er nogle gange det svært at lære en rolle ordentligt inden premieren? Nej, det har jeg ikke været ude for. 7-9-13. Det har jeg ikke været ude for. Der er nogle gange, hvor jeg har været med i nogle teaterstykker, hvor det lige er til aller sidst, at det hele er faldet på plads. Altså på selve premieredagen har man måske fået en scene. Mm. Det er meget sent. Det er ikke så rart. Men det har jeg været ude for. Hvad har været den sværeste scene i forestillingen, som du har været med i? Den sværeste scene? Ja. Hvad har det været? Jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen, der sådan ligesom skiller sig ud. Men jeg synes altid nogle gange, når man skal lave nogle scener, hvor man skal være nøgne sammen, så skal man lige trække noget frisk luft og lige blive enige om, at nu skal vi lave en af de her scener, hvor det er lidt at overskride sine personlige grænser. Så det er nogle af de scener, der er svære at lave, synes jeg, hvis jeg skal være med. Hvordan foregår det, når I nogle gange skal skifte tøj flere gange i løbet af forestillingen? Jamen, nogle gange skal man skifte rigtig, rigtig hurtigt, og så har man alle mulige snydetricks. For eksempel, hvis man skal have skoene hurtigt af på, så har man sådan nogle elastik-snørbånd. Det har jeg ikke i dem her, fordi jeg skal ikke skifte så hurtigt. Mm. Men nogle gange så har man så alle mulige foranstaltninger i tøjet, så man nemlig kan flå det af og få det på igen meget, meget hurtigt. Og så er det sådan, at man prøver, så tænker man, jeg har et hurtigt skift i en forestilling, så tænker man, det kommer jeg aldrig til at nå. Mm. Og til at starte med, så er man måske 3 minutter om at skifte. Når man er færdig og har øvet sig, så kan man skifte på 15 sekunder. Altså, så det har noget at gøre med, at indrette det skal ligge på en bestemt måde. Ligesom brandmænd lige kurer ned og så får tøjet på. Ikke? Mm. Har du en favorit af forestilling eller filmroller, og hvorfor? Jeg er så dårlig til at huske navne, så derfor glemmer jeg aldrig. Jeg er så dårlig til den slags spørgsmål, kalder jeg for, hvad er din livretsspørgsmål? Det er nogle gode nok, det er et godt spørgsmål, men jeg er bare rigtig dårlig til at svare på, for jeg kan aldrig huske sådan noget med, om så er der lige ham og ham, eller hende og hende osv. Mm. Men der findes simpelthen så mange vanvittigt dygtige skuespillere og skuespillerinder, som jeg ser op til. Og når jeg kan bare ikke lige komme på nogen lige nu, hvor jeg ligesom siger, hende vil jeg vælge ud frem for den anden. Mm. Men nogle gange, når jeg ser det, så tænker jeg, gud ja, det er derfor, hun er simpelthen så god, eller han er simpelthen så god. Så jeg kan ikke rigtig nævne nogen. Det må jeg desværre sige. Men der er mange. Ja. Har du en favorit skuespiller, som du ser op til? Ja, det er jo lidt i samme boldgade. Jeg vil sige, hvem ser jeg op til? Jeg vil sige, og det ved jeg, vedkommende bliver rigtig glad for, hvis jeg skal nævne en dansk skuespiller, som jeg synes er bedre end alle andre. Ja.
Nu kigger jeg lige ind i kassen. Det er Nicolai Likås. Han er bedre end os alle sammen. Okay. Og det er, han er simpelthen, der er nogen her, og så er der Nicolai over os alle sammen. Og det kan jeg ikke forklare, hvorfor. Ej. Jeg har sagt det til ham, men det, jeg er blevet spurgt om spørgsmålet før. Han er bare dygtig, og han er dygtig på en særlig måde. Så det må han leve med. Det er Hvad er det næste, du skal have gang i? Det næste, jeg skal have gang i, det er sommerferie. Nej. så skal jeg lave jeg skal lave noget tv, som jeg ikke rigtig må afsløre noget, men så skal jeg lave til efteråret. Så det er det næste, jeg skal i gang med. Men ellers, efter det her, så har jeg sommerferie. Okay. Og det glæder jeg mig meget til. Det er jeg godt stømme. Så vil jeg sige tak, fordi du har tid til os.